siger kæmpe arbejde for hele Danmark og kæmpe arbejde for vores virksomhed, og det er noget, som man skal i gang med relativt hurtigt. Så siger at borgerne skal i fokus. Jeg siger, at det er et stort arbejde, der skal sættes i gang inden den 3. kraft her, den 25. maj 2018. Jeg siger, at så skal jeg hjem og arbejde lidt i virksomheden. Vi er lidt på vej, men vi har brug for noget hjælp.